Jeg vil godt vise, hvordan jeg laver min cannabismælk. Jeg bruger den til at lindre min gigt med, men som jeg har forstået det, så er det alle virveldyr, der har det samme system, og cannabis har stor indflydelse på immunsystemet, så alle autoimmune sygdomme bør faktisk have stor gavn af at indtage cannabis. Jeg laver det i sådan nogle syltetøjsglas, så går det i fryseren, og når det så bliver taget op igen og står i køleskabet, så kan jeg putte en chat i min kaffe, og så slipper jeg for at tage morfin, benzodiazepam, eller som der er nogen, der har foreslået, psykofarmaka. Først tager man mælken fra en tvangsmalket ko. Jeg tror ikke, der findes andre slags. Normalt siger jeg, at det ikke skal være økologisk, fordi det skiller fedtet fra. Men da det er per bud, jeg har fået det, så er det altså økologisk, og vi må se, hvordan det virker. Det kan jo være, at jeg tog fejl sidste gang, jeg prøvede det. Det er ikke forbandet svært. Så tager jeg nogle blade, der er klippet fra en plante, der var frisk. Og så har det været på frost, så det kan holde sig. Jeg kan godt lide, at der er grøn farve og grøn smag. Der er noget med klorofyl og andre ting deri. Det er faktisk også ret sundt. Det er jo egentlig besynderligt, når man fra dem, der skulle forestille sig at varetage vores interesser, udtaler. Som rå plante vil vi aldrig kunne godkende medicinen. Jøsses da, hvordan får de nogensinde tarteletter med persille på? Jeg sætter den op på trin 3 ud af 6, og så får den ellers lov at gå i gang med at varme. Det er en stor portion, så jeg har taget 2 pakker blade. Man har lov at være lidt doven. Så har jeg noget fnulder her, fra når jeg piller til at bruge min vaporizer, så kommer der sådan noget snaller her. Intet skal gå til spilde, så naturligvis ryger det også med ned i. Der sker ikke noget, hvor der kommer lidt frø eller noget med ned i. Det hele det går ud i mælken og bliver sundt og dejligt. Og god medicin. Og man kan så også have lidt frø. Nu vil jeg sige, at der er en pause i opskriften. Jeg tør ikke sætte musik på, fordi så ved jeg jo, at alle de der medier, de flyner ud over, at jeg har stjålet copyrighten. Man skal omrøre mælken jævnligt, og så skal den have lov at stå på komfuret i 2-4 timer. Det er sådan, at des højere temperatur du får den op på, des mere potent bliver mælken. Men det er altså ikke til at sige, hvor stærkt og hvor mildt det bliver, men det regulerer man så ved, hvor stor en dosis man tager i. Jeg sagde, at jeg puttede noget fnulder fra min vaporizer. Nu vil jeg gerne vise, hvad det kommer fra. Jeg har bøtten med rester, og så har jeg bøtten med urt, og så sidder jeg ellers og finpiller frø, stængler og deslige vil jeg ikke have med over i min persillehakker. Så kun alle de finere stykker her. Og igen, der sker ikke noget ved at tage for meget eller for lidt af, fordi resten ryger over i mælken næste gang. Så det sker der ikke så meget ved. Rimelig simpel proces. Lige klemme på den. Mærk, der ikke er frø i. Over i persillehakkeren. Så har vi fået noget i persillehakkeren. God gammeldags trykstøbt en, den giver sig ikke, når man går i gang. Så får man noget fint granuleret urt, der er godt at putte i vaporizeren. Det vil jeg vise lige om et øjeblik. Fineste medicin. Jeg bruger vaporizeren typisk om aftenen, når jeg skal i seng. Hvis man har kramper, spasmer,
uro i benene. Det betyder ingenting. Du falder i søvn, og du får en herlig nattesøvn hver nat. Alene det burde være nok til, at man brugte cannabis. Den der gode nattesøvn, den er altså den bedste medicin, man kan få. Altid lige husk at røre i gryden. Dejlig grønt mælk. Det jeg har her, det er min Volcano Vaporizer. I bund og grund så er det bare en føntørrer, der blæser varm luft igennem cannabisurten. Et kammer. Det er det urt, jeg har haft brugt. Jeg kan ikke finde anvendelse for det. Så hvis der er nogen, der har en rigtig god idé, som de er sikre på, der virker, så har jeg altså masser af afbrændt fnulder. Det skal ikke stampes, det skal ikke presses, det skal bare lægges ned inden for den kant, der er, sådan så at når man skruer den sammen, så sidder det ikke og klemmer noget og klister og bliver en portion medicin. Faktisk så er der 2 portioner medicin her, for man kan blæse på det i 2 dage. På med låget. Altid holdt det lodret. Vaporizeren, 2 temperaturer. Der står 155, men det er fordi displayet er lidt nede, så der er virkelig 195, og den er nået op på de 195 grader. Det man så gør, det er, at man sætter den på, og så har jeg sådan en pose her, fjerner rundstykket, sætter den ovenpå, og trykker på den grønne knap hernede, start. Og så vil posen lige så stille blive fyldt med damp. Det der sker helt praktisk, det er, at cannabinoiderne de koger ved en lavere temperatur end forbrænding. Hvis du ryger en cigaret eller en joint eller noget, så laver du en forbrænding. Det vil sige, at du trækker sodpartikler og carcinogene gasser med ned i dine lunger. Det er der jo ingen grund til. Og jeg ser det meget som et medicin, det jeg har gang i her. Og så ville det jo sådan set være dumt at få sod i sine lunger med. Jeg er ikke højhellig til festivaler, der kan jeg godt finde på at hoppe med på det værste. Men der er det altså som rusmiddel. Her der er det som medicin. Jeg kan lige nå at røre, inden der er rejsning. Som man kan se, så er der kommet godt plus under den. Det damper godt, når jeg tager låget af. Jeg kan anbefale, at man husker at slukke den, inden den eksploderer. Man bliver fælt skuffet, når det giver et brag, og så er der altså damp over det hele. På med mundstykket. Den sidder med en lille gummiventil dernede og holder lukket. I med den her, og så pludselig så kan man indånde den. Det er sådan set bare at sætte munden til at suge. Det kan man. Det var nok vaporizer for nu. Tilbage til mælken. Den har fået lov at stå et godt stykke tid. Den er blevet varm. Jeg har slukket for strømmen til den. Og jeg har samtidig sat den ud på terrassefliserne lige at køle det første ned, fordi det kan godt være noget varmt noget at håndtere. Så det gør jeg. Nu har jeg lige haft min cannabismælk ude at stå på terrassen en 40 minutters tid, så den bliver kølig nok til at håndtere. For den var i sandhed varm. Gennem en si. Syltetøjsglas, der bliver vasket op og lagt på lager, så man har noget at have medicinen i. Jeg fylder den aldrig helt, fordi når jeg fryser den, så tror jeg det er meget godt, der er lidt plads til, at det kan udvide sig lidt i luften. Jeg har aldrig set et glas flække endnu, mens det har været frosset.
Sådan ser det ud. De blade, de har i den grad fået lov at køre i mælken. Intet er brændt på. Nu kommer så grunden til, at det gerne må være kølet lidt af, fordi det er lidt varmt endnu. Forestil mig, at man kunne lave en presse eller noget, så man kunne få det hele det sidste med. Men jeg er nu meget godt tilfreds med det her. Og det smider jeg også bare ud. Måske man kunne bage med eller noget, jeg ved det ikke. Der skal også være plads til et lille forsøg. Jeg laver også bolsjer, ikke med cannabis, men med lakrids. Og de har ligget sådan noget lakridspulver, hvor jeg har egentlig ikke rigtig vidst, hvad jeg skulle gøre ved det. Men nu skal der altså hældes cannabismælk over i det, og så ser vi, om vi får en delikatesse, eller om vi får ren elendighed. Det er i hvert fald et forsøg værd.